mange mennesker ned i gaden. Nu kender jeg mange af de 12-13 år også. Altså nu i Kokkedal for eksempel, ikke? Altså det er jo også, danskerne er også racister. I Kokkedal, der var 2 klubber for unge mennesker mellem 12 og 18. De blev begge 2 lukket, fordi der kom en eller anden 12-årig knægt på 1,45 meter og sagde til en pædagog, jeg slår dig ihjel. altså danskere er ikke for kloge, vel? Men ansætter jo ikke nogle skrøbelige små piger på 22 år, som lige blev uddannet som pædagog, med en klub, hvor halvdelen af indvandrere har det dårligt, vel? Det er for dumt, ikke? Altså, der er noget galt med kommunen. Jeg er ikke færdig. Så selvfølgelig er der noget galt med kommunen. De kan selvfølgelig ansætte 3 store håndværkere med tykke maver og på 50 år, der er kristne, og 3 muslimer på over 50 år, der kunne være deres egen far, også taler arabisk. Problemet er jo selvfølgelig, at når man som ung menneske keder sig, så laver man ballade. I 1979, der var jo rigtig mange problemer i Kokkedal, og det var ikke indvandrere, der var problemer, det var alle rødderne fra København. De flyttede ud til Kokkedal i 72, og det var alle fra Vesterbro og Nørrebro, hvor forældrene var hårde og alkohol, så hvad ved jeg. Og der var 200-300 i Kokkedal, der lavede ballade. Danskere med motorcykler og vold og bandekrig og terror og speed og alt muligt pist. Der var jeg arbejdet dengang i Kokkedal. Og det var rigtig meget ballade, rigtig meget vold, rigtig meget hærværk. Og nogle af klubberne kunne finde på at bukke 30 lamper på en aften. Store lamper dernede. Det kostede kommunen 1 million kroner. Og så videre, så videre. Og der var så lavet en masse klubber. Med nogle erfarne pædagoger, som var oppe i årene. Og så mig, som kunne banken ligge ned i arm og så videre, så videre. Og der blev lavet en masse klubber, og så fandt problemet, som et dyb fra en himmel. Bum, så 2 måneder, så var der meget ro i lejen. Der var 2-3 klubber, det kom der, 2-3 klubber i Niveau. Og så var der fred. Masse tilbud med boksning og med bordtennis, billard, bla, film og hvad ved jeg. Og der var selvfølgelig ansat for nogle ordentlige medarbejdere, nogle voksne, store, kæmpe nogen, der var over 40, de fleste af dem, undtagen mig, og så var sammen om aftenen, ikke? Og så i Kokkedal, der ansætter man så de forkerte medarbejdere, som bliver paranoid i bare i serien, der er anden farve, hudfarve, ikke? Og så bliver klubberne lukket, for der er ballade. Og når man lukker klubberne, så bliver der rigtig meget ballade. Så kommunen har også ansvar for, at de keder sig. Og inde i København, der ved jeg på Nørrebro, også hvor der er bander rundt, som alle sammen er danskere, pæredanskere, og de laver simpelthen ballade, fordi de keder sig. Det er altså, hvis du render rundt inde i København eller inde i Kokkedal, og der er ingenting at lave, og du er 14 år gammel, i sommerferien, i 7 uger, og der var ikke noget at lave, så lægger man ligesom op til, at der bliver ballade, ikke? Så løsningen det er at lave en masse klubber, det var der er ballade, men det skal være de rigtige medarbejdere. Og det vil sige, det skal være nogen, der er meget livserfarne, og de skal kunne tale arabisk og tyrkisk og så videre, og så sige, og det værste man gør, det er at sige, jeg snakker med din far på arabisk, ikke? Og så får de bank derhjemme, ikke? Men dansk pædagog kan ikke snakke med din far på arabisk. Så det er derfor, man ansætter 6 danske pædagoger på 30 år, der ikke falder en skid af den muslimske kultur, og ikke falder en skid af, hvad der foregår hjemme, og ikke kan gå over og snakke arabisk med de der forældre, og sige, der er problem med din søn herovre i klubben, han render rundt med bla bla bla, ikke? Det kan man ikke, når man kun ansætter danskere. Der er jo noget galt med Danmark også jo. Det er ikke kun dem, der er tosset i hovedet. Det er også os selv. Og det har så prøvet at forklare gennem store artikler i Frederiksborg, og så vidt alle mulige aviser har fyret den af, ikke? Og mere kan jeg jo sådan set gøre. Får du respons på det fra politikere for eksempel? Ja, de nikker genkendende, men der sker ikke noget. De snakker, der sker ikke noget. Det kræver et nyt flertal i byrådet, og et nyt flertal. Altså på venstrefløjen, Socialdemokratiet og Radikale og SF kan have flertal for, at det kan lade sig gøre. For de konservative og venstre, de siger bare, luk lortet, mand, og så er der kommet i fængsel resten. De skal bare lukke helt lortet, og så må de komme i fængsel. Det har de gjort, lukke alle klubberne, og så kommer folk i fængsel. Det bliver sendt væk. Og det koster meget dyrt. Altså meget dyrere. Altså, nu har de sendt 3 væk. Jeg ved, de har sendt 3 unge afsted på 15 år til at få opholdssted af 37.000 kroner stykket. Så altså, det er langt dyrere at sætte dem afsted i en laveklub. Ja, det er måned. Det er jo 5 millioner om året, de bruger. Og det koster måske at drive en klub med over 1 million om året. Men det vil man så ikke.
Og de kommer tilbage om 2 år, og så er det bare endnu værre. Ja. Her snakker om at vedtage den der lov, hvis du er udlænding, og du bliver taget med våben, så opryger du skulle hjem. Altså, jeg synes, det er for dårligt, at jeg har en ven, som har siddet inde i Nordsjælland, ikke? Og hver gang jeg ringer til ham, så var han ude at spille bordtennis, så var han ude at spille fodbold, så griller han, så spiller han computer. Det er fucking ferie derinde. Jeg gider sgu ikke have mine skattepenge bidrag til. Muhammed og Ali sidder og chatter med alle mulige kællinger. De sidder og griller arabiske kebab som min regning, og de får 1000 gange flere kontakter derinde. Det gider jeg ikke være med til at bidrage til. Så kan de gå derned og skyde og lege Mustafa, og jeg ved fandme ikke hvad. Jeg synes, det er noget fint. Men jeg tror også, at det er, jeg er jo tilhænger af strafarbejde. Altså hvis nogle unge mennesker på 14 år viser mange for respekt og har tædet nogle andre at være en dårlig borger, så kan de selvfølgelig gribe skov og hugge brænde 8 timer om dagen. Nu har jeg arbejdet meget med kriminelle. Det værste, man gør med en kriminel, det er, at de skal arbejde 8 timer om dagen med at hugge brænde og fejre blade sammen. Det er simpelthen tortur for dem at skulle arbejde. Og så synes jeg, man kan starte med at sætte sådan en ung mand ud sammen med en skovarbejder, hvor kun er en ung mand ad gangen, ikke 2. Jeg kan de gå snakke sammen. En ung mand, og han kan gå følge en skovarbejder i måneden. Eller 2 i skoven og arbejde 8 timer om dagen. Det er der straf. Hvis det så ikke virker, så kan man lave en karantæneordning, hvor man så får lov at komme sendt tilbage til land i 2 måneder måske. Bare prøve at være hjemme i 2 måneder, og så komme tilbage igen. Og så kan det godt være, at når man er 2 måneder, kan det godt være, at man lige, og det er hårdt dernede. Altså, bare få lov at prøve at være tilbage hos sin familie i 2 måneder, det tror jeg vil være godt tilbage i et land, man kommer fra. Bare et par måneder. For når man så har været 2 måneder og kommer tilbage igen, så gør meget til, for man laver lort igen. Og de er ikke dernede igen. I Palæstina vil du ikke lukke dem af? Og så er det andet land. Så jeg siger bare, det nytter ikke noget, men de skal ud og arbejde i en skov, eller rydde nogle strande, eller gøre et eller andet nyttigt for samfundet, når de har lavet en skadelig handling. Ja, hvad som helst. Okay? Så de skal klart ud og gøre sig nyttige. Men når man laver en skadelig handling for samfundet, så skal man lave tilsvarende en god handling, for det går lige op. Og det er at gå ud med nogle medarbejdere og rydde en strand for øldåser og natur. Der er masser at lave derude. Man skal bare gøre en god handling for at modsvare en dårlig handling. Ja. Jeg tænker sådan på, det du siger med at finde det rigtige personale til klubber og sådan noget, så sidder jeg på sådan en tanke om, at jeg synes, der har været indimellem nogle stærke pædagoger eller voksenmodeller, blandt andet det udske lokalhotel inde på Nørrebro. Dem der systemet er altså også bange, de bliver fjernet. Dem, som har kontakt med børnene og tilliden, der kommer en mistillid fra systemet til at lave nok... Men problemet er, at man ikke ansætter 3 muslimer. Hvis der er en klub, hvor halvdelen af det gruppekompleks er muslimer, så kan halvdelen med også være muslimer. Yeah. Og det gør man ikke. Nej, men ikke kun det, men også ansætte nogen, som har den pondus, og som kan få kontakten til det. Men jeg synes nogle gange, at systemet bliver skræmt af det. Jo. Du har selv haft det? Nej, det er klart. Kan I ikke huske den sag inde på Nørrebro med lokalbetjenten, som faktisk havde fat i med alle sammen? Ja. Havde et godt forhold til dem. Så bliver systemet utro. Ja, så... Er en årsmand, eller en... Nemlig, det er klart. Men det bliver aldrig godt, før man ansætter 3 af halvdelen af hver slags. Og det skal alle sammen være over 50. Det kunne være deres egen far, og de skal kunne tale de forskellige sprog. Og kende Norgerne. Ja, det er klart. Og det er bare ikke nok, at han får lov at rave ene mand og lege Dirty Harry. Ja, men altså, det ene er ikke nok, det skal være en flok medarbejder. Ja, men det skal være en flok medarbejder. Og det er klart, det skal have en helt anden løn, end en normal pædagog får. Man skal jo ikke have en samme løn som vuggestuepædagoger, det er for dumt. Det skal bare mere i løn. Og det kræver meget større erfaring. Men ja. Er det ikke bare meget nemmere, og så dem, der ikke indordner sig bare ud med dem? Er det ikke bare meget nemmere? Jo, men det er jo nogle gange... Det er økonomisk også for Danmark, altså. Jo, fordi... men hvis du er 14 år gammel, så kan du ikke rigtig vurdere, og så vil nogle gange fange ind nogle ting, og gøre nogle ting, der er noget lort, ikke? Som så fortryder. Du sætter grænsen ved de myndige 18 år. Jamen, jeg tror, man kan se på, hvor den handling, de har lavet. Altså, hvis de har skudt en anden person, altså, så kan man godt tale om, at man skal ud, ikke? Men ikke fordi man har taget parapsykker med, altså. Og det må være noget med, og der ryger man ud af, der er noget, der bliver udvist af 200 inden for de sidste 2 år, ikke? Og alle sammen kommer tilbage igen. De lever bare ind igen herhjemme. Så de alle sammen kommer tilbage igen. Altså, der er blevet udvist 200 på 2 år. Og de næsten alle sammen tilbage igen i Danmark. Men de er jo og søger asyl, hvad de nu gør. Og, så de er her igen. Det hjælper ikke noget.
Kan man komme ind i den? Ja. Sagtens. Det var smuglet ind jo. Det var under undercover, det var bare under jorden.